prøv lige at doppe, der var lige en kasse. Det skal være ens. Det er vigtigt. Vi prøver lige at få den herovre. Sådan siger. En, og to, og tre. Klar! Og den anden side. Og venstre. Højre. Venstre. Næsten. Ja, det er næsten. Tag den igen. Fem, seks. Langsomt forfra. En, to, og tre. Fire, fem, seks, syv. Gå til højre. En, og to, og tre. Og fem, og seks, og syv. Alright. Er I hyggeligt? Og 6 og 7 og